Grønvang er en del af Dragsbæk-gruppen, som har produktionssteder 3 steder i Danmark. I Dragsbæk op i Thisted, Blume Food i Randers og så Grønvang Food her i Vejen. Udover det anlæg, der er leveret her til Grønvang, så har Dansk Maskinteknik også leveret til vores fabrik i Thisted og i Randers og lavet rigtig gode løsninger inden for både paletering og kartonering. Oprindeligt så var Grønvang bygget som margarinefabrik, og for 5 år siden besluttede vi at ombygge fabrikken til veganske produkter. Og det har så givet et kæmpe volumenforøgelse, og det har betydet, at vi har haft udfordringer med transport til og fra fabrikken. Samtidig med så har det også været nødvendigt at få et fjernlager på den anden side af vejen. Og for at reducere støj og trafik har vi så investeret i en korridor mellem de 2 lagre. Anlægget fungerer på den måde, at pallerne kommer ind fra vores paleteringsanlæg, hvor det så bliver afgjort, om pallen skal køre ind på Grønvangs højlager eller videre til fjernlageret. Har pallen fået at vide, at den skal køre til fjernlageret, så kører den ud til en elevator, som løfter pallen op i godt 4 meters højde, og så på en transfervogn køres pallen over til fjernlageret. Det har løst den udfordring, vi havde med at have 10 lastbiler, der skulle levere varer over til den anden side af vejen på fjernlageret og køre retur igen. Så det er jo faktisk 20 gange, vi placerede vejen, som er reduceret. Og samtidig så har vi reduceret støjen væsentligt, hvilket vores naboer er meget glade for. I forbindelse med at lave den her korridor, så skulle vi jo få det til at fungere sammen med den lagerstyring, vi har, som er leveret af Fonmatic. Og der har Fonmatic og Dansk Maskinteknik været særdeles gode til at samarbejde om at finde den rigtige løsning. Så vi uden problemer kan flytte en vare fra nuværende højlager og så over på fjernlager og stadigvæk bevare alle data på pallen. Samarbejdet med Dansk Maskinteknik har været rigtig godt. Fra vi tog beslutningen om at bygge korridoren og så ind til anlægget kom i drift, der gik 3 måneder. Og selve indkøringsfasen den tog 5 til 6 uger med montagedelen. I forbindelse med montagen af anlægget, så var det ikke nødvendigt at lukke lager ned på Grønvang. Da Dansk Maskinteknik de havde testet både elevator og transfervogn på deres fabrik i Randers. Alt i alt så er det gået rigtig godt med at etablere den her korridor, og det er både ledelse og personale rigtig tilfreds med her på Grønvang. Og så gør det ikke noget, at vi har en tilbagebetalingstid på kun 3 år.